Hej så, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Sådan en lille sen søndagsvideo her. Jeg kører alt for hurtigt herude. Men jeg er på vej hen til butikken, fordi jeg tænker egentlig, at det bliver en tid til at få købt noget nyt grej her til farmen. Og jeg vil prøve at lave sådan en lille serie på den her farm her. Og det er et helt nyt spil, jeg har startet op med, så har jeg brugt den der government subsidy til at få 42 millioner dollars på bankkontoen, så det er sådan ret hæftigt. Men jeg kørte herhen til butikken Clever Motors. Hvad skete der? Det kørte lige igennem hegne. Det var en fejl. Clever Motors, for ligesom at få fyret lidt op under det hele, kan man sige. Jeg prøver lige at gå ind i min garage. Prøv lige at se her. Garage, den er hernede. Jeg tænker egentlig, jeg vil gerne have med min Deutsch, den vil jeg ikke starte ud med. Og så vil jeg egentlig gerne have med den der. Kommer heller ikke til at bruge den der. De tre traktorer, man starter ud med her, jeg tænker faktisk, at jeg bare beholder dem. Det tror jeg, det vil være det bedste. Min pickup, den vil jeg gerne beholde. Havn der kommer ikke til at bruge. Såmaskinen kommer heller ikke til at bruge. Det der skærebord kommer heller ikke til at bruge, eller skærebord. Skærbord. Holder, lad os lige se, det er bare det samme, jeg går ind i der. Men jeg prøver at starte ud med et lidt andet setup, kan man sige. Og jeg vil egentlig gerne ind og købe nogle nye tærskere. Eller nogle nye, jeg skal bare have én vej tærskere. Og jeg tror egentlig, man kan lige så godt go big og go home. Så jeg tror egentlig, at vi fyrer op under noget af det største. Og det er den her Lexan 8900, jeg tænker, jeg gerne vil have på gården. Jeg synes, den er mega fed. Og så skal lige have nogle hjul på her. Bare nogle brede dæk bagpå der. Nummerplade. Der tænker vi, se om vi kan ændre det her. Type 1, type 2, type 1. Jeg tror bare, det bliver bare sådan der. Køb den. Yes, selvfølgelig vil jeg det. Og lad os prøve at gå ned i skærebord. Bum, frontudstyr. Skærebord, der har vi det her Conveo Flex 1380 her. Sådan 46 fod skærebord. 45-46 fod skærbord, tror jeg. Vi har også 50 fod skærbord fra John Deere, hvilket er et fedt skærbord. Det er kæmpe stort. Men vi har også nogle andre hernede af. Jeg tror egentlig bare, vi tager 45 fod der. Yes, det er 13,8 meter bredt. Så det er selvfølgelig bare klasse. Så har vi det passer. Og så skal vi have en vogn der til. Skærbords trailer. Og der har vi den største hernede. Den der, den passer ikke til den. Jeg mener den her, det er sådan 45, den passer til 45 fods. Jeg har prøvet at smide det 50 fods skærbord på fra John Deere der. Det passer ikke til. Det er simpelthen for stort. Men de her to ting her, de skulle gerne passe sammen. Så derfor så tænker jeg, at vi gør det sådan. Og så skal vi bare lige læse det op på vognen. Det gør jeg lige med det samme. Tænker jeg, at det burde passe sådan her. Jeg gør lige på den nye, eller her i farmesmere 2022, der smider du egentlig bare det på, og så justerer den egentlig selv, så det hele det passer. Det gør den ikke i 2019, eller så kunne jeg i hvert fald ikke finde ud af at få den til det. Det kan godt være, at den gør den på computer, men det er det på PlayStation 5 selvfølgelig. Og der justerer den faktisk selv, således at den sidder korrekt på skærebordet, hvilket er mega fedt. Fordi ja, tilbage i 2019, der fyrede jeg egentlig bare rundt, og så ja, så var det bare væk. Så røg det af, simpelthen, når man var ude og køre med det. Men lad os prøve at gå ind igen.
behøver ikke gå ind der, det ved jeg godt, det kan bare trykke på touchpadden. Jeg tænker egentlig, at vi skal have nogle af de store traktorer ud at køre. Og der ved jeg ikke, jeg skal ikke have en knækstyr, det er utroligt træls at køre med en knækstyr, og så en køre med en vogn bagefter. Men jeg tænker ikke, at det skal være den helt store, så jeg tænker egentlig, at det bliver en 5900. Og der skal vi bare lige have nogle hjul på også. Continental, ikke tvillinghjul. Vi tager bare, nej, Mitas, brede dæk. Jeg tager bare nogle brede dæk på, og jeg tænker egentlig, at jeg tager 942, det kunne jeg lige så godt starte ud med her. 415 heste, så kan den også bruges til noget andet nemlig. Og så skal vi selvfølgelig have en vogn til. Og jeg har egentlig tænkt, at det skulle være en sneglevogn, men igen, nej, jeg tror det ikke. Så jeg tror, jeg altså lige se, ja, det bliver nok en sneglevogn alligevel. Der er ikke ret mange vogne herinde i. Jo, det er det en trailer selvfølgelig. Lige fyrer ned her. Jeg synes egentlig, den her den er ret fed. Det er den nye mod, der kom til spillet, som jeg har downloadet. Jeg synes faktisk, det er en fed mod. Der er Flagel, eller Flegel. Hvad er den her? 40 kubikmeter. Den kan 38,8, så de er faktisk næsten det samme. Der er ikke sådan... Krampe har ikke nogen med, kun den der. Jeg ville egentlig gerne have haft en krampevogn. Men, eller nogle andre brands, det er det bare ikke. Så måske alligevel det bare bliver en sneglevogn. Det tror jeg faktisk måske det gør. Så den her ULV 4000, der er mega fed sneglevogn den her. Mega fed sneglevogn. Yes, lad os fyre op i den. Tager sådan nogle vadestein dæk på. Yes, det tænker jeg egentlig. Tænker også, skal have en vægtklods på. Den her. Yes. Jeg tror, det bliver setupet. Her på gården i hvert fald, lige til at starte ud med. Det er faktisk... måske er sneglevognen lige i det store, vil jeg sige. Men jeg bytter den ud med en almindelig vogn, når der kommer nogle andre mods til, eller nogle andre brands. Tænker jeg, jeg spærrer lige vejen for ham der. Det er perfekt. Skal lige ind i den her. Og så ned i... Jeg lige skal lige gemme det her. Og så tænker jeg, at det står trafikken skal lige væk. Trafikken, jeg ved godt, det gør det game, det gør spillet lidt mere urealistisk, men de her biler her i, de forstår ingenting, som i ingenting. Jeg ved ikke, hvis jeg spiller det lidt, så ved jeg, at man kan gå ind i det her for at få sådan en arbejder til at køre for sig. Hvilket er ret fedt, synes jeg faktisk, selvom jeg kan finde ud af det. Det kan jeg ikke engang lige nu. Opret job. Gå til. Start job. Lad os se, om jeg kan finde ud af det. Det kunne jeg ikke, det er fordi, jeg ikke har sat nogen steder hen. Gå til. Sådan der. Det skulle være lige her og der. Jeez. Sådan der, så kører vi. Så hopper jeg ind i lektionen her. Og fyrer der nedad. Jeg starter lige ude på farmen derhjemme. For at bare lige høste et lille stykke, der vi har foran stuehuset. Det tænker jeg, det er det, vi starter ud med. I se, jeg synes, det er mega fedt, at... Altså, i det gamle spil, der kunne man få den der follow me mod, således at han bare følger efter en, altså arbejderen der. Men nu kan jeg egentlig bare sætte ham til at køre hjem, og egentlig... ja, hvad kan man sige... get the job done. Så er jeg fri for at skal køre to gange. Det gør jeg
på den gamle PlayStation 4, dengang jeg spillede frem til min 19. Men jeg kan sige, det fungerer faktisk meget godt. Den kører jeg selv hjem, og så sætter han egentlig bare traktoren hjemme. Det plejer de at gøre. Eller sætter den der. Det er sådan set også fint nok for mig. Jeg kører en af den anden bagvej. Grunden til at jeg egentlig beholder de tre traktorer der, er fordi jeg tænker, at de skal være på min farm. Jeg skal bygge en større farm op. Jeg skal også have bygget en... altså jeg skal bygge et helt nyt sted op. Det bliver ikke det her sted her, som jeg kommer til at bo på resten af den her periode her. Så det bliver helt nyt, kan man sige. Som den lige er her. Og så tænker jeg lige, at vi høster det første stykke her. Fordi jeg får det... Få det tærsket væk. Det var egentlig planen. Sådan der. Jeg synes det er fedt, at den selv locker down på på selve vognen der. Det synes jeg egentlig det er ret fedt. Og jeg skal ikke bruge noget halm her. Så jeg tænker egentlig bare, at vi lige tager... Det skulle gerne være slået fra. Håber jeg. Det var det også. Perfekt. Jeg tager bare lige det første stykke her. Og så, det er egentlig bare lige for at få kørt den her mark af. Når det var klar til at blive høstet, så tænkte jeg, det kunne man lige så godt gøre. Det tager ikke så lang tid med sådan en taske her. Det er sådan ret effektiv, den nye lektion. Ja, den er faktisk utrolig effektiv. Så med det store skærbord her. Du kan også... Jeg mener faktisk, du kan få... Eller er det store 45 fods... Nej. Nej, det er det ikke. Jeg mener, der er et større skærbord. Klasse, prøv lige at tjekke op på det. Jo. Det er det største. Ja, det er det bredeste skærmbord fra dem. Det er kun vi jo 1380. Det var ikke meningen der, men ja. Sådan det jo. Jeg mener bare, at de har lavet et 50 fods også. Ligesom de andre. Men det er nu også lige meget. Det betyder ikke så meget. Det er stort nok i sig selv det her. Så det kører egentlig også. Det kører egentlig meget fint. Tre ture på den her mark her, så er den tærsket det hele. Det er sådan ret nemt. Så burde man egentlig have mulighed for at læse af herhen i siloen direkte fra majetaskerne, så det prøver vi lige af. Det har man også. Perfekt. Yes. Således. Det bliver også en lang episode det her, hvis jeg skal til at lave noget andet her. Jeg ved ikke, hvor lang videoen de sådan, hvis det skal være helt optimalt, hvor lang de så skal være. Men jeg tænker, sådan 15 minutter, det er nok det optimale, kan man sige. Jeg ser dem, han bare på sig selv. Det skulle den gerne. Sådan der, yes, det synes jeg, det er mega fedt. Oh.
folder den lige sammen her. Og den her, den har, den her 8900, den har den store kapacitet på, altså den store tank på i forhold til afgrøder og så videre. Jeg ved ikke hvor mange tons den kan have, men jeg mener det er tæt på 20 tons eller sådan noget den kan have deroppe i, før den er fyldt op, hvilket jo er sådan ret seriøst, kan man sige. Men man kan altså også få den med almindelig, det kan man bare ikke i spillet her, men jeg har set den i virkeligheden uden. Den ser federe ud med den her extension på her ved toppen, men det er i hvert fald ikke det er ikke nødvendigt at have den. Det kommer lidt an på hvor store, altså hvor effektivt det skal være og så videre, hvor store arealer man har. Jeg synes egentlig at den her sneglevogn den er ret seriøst. Jeg har også set den i virkeligheden, bare med en John Deere foran, begge gange faktisk, ja. Jeg vil lige bakke den ind her. Jeg tænker, så jeg køber noget mere jord, og så skal vi ud og høste det i den næste video. Men det bliver ikke lige nu. Det er også lidt sent søndag aften. Jeg regner med at den kommer op søndag aften, den her video her. Så, oh my god. Hvis jeg lige kunne finde ud af at bakke den her ind, så kunne det da være fedt. Men sådan forholdsvis solidt setup her, så bare ud og høste nogle større arealer. Og så vil det jo være optimalt at have en lastbil til at køre fra, tænker jeg. Så det kan godt være det er det vi ender med at få gjort. Men yes, tak fordi I så med i videoen. Der skal nok komme noget flere her. Jeg har ikke haft så meget tid til at filme her i over weekenden, men der skal nok komme noget mere. Det skal der i hvert fald. Spillet er stadigvæk nyt, og jeg vil sige, der er mange steder, hvor det stadigvæk kan opgraderes. Det er specielt på mods-serien, kan man sige. Altså, der er ingen mods til spillet endnu. I hvert fald ikke på konsol. Så spiller man på konsol, så er det sådan lidt, altså hvis man går ind i såmaskiner for eksempel, så har du ikke ret mange, eller som i så vognen der, som man kan sige, det der mod community, det skal, lige snart det kommer i gang, så tror jeg altså, det bliver noget federe. Så, men tak fordi du så med, vi ses i næste episode, forhåbentlig, hej.